Husk at stemme til Europaparlamentsvalget. When there is a European Parliament election, you need to call one man for sex toys. Forgot sex Boatman, come on. Boatman got to vote at a European Parliament election. That taught him a painful lesson. Influence chemicals in his cinnamon buns. Hvordan er stemningen efter, at der er blevet lavet et nyt lovforslag om, at folkeskoleelever skal have løn for at gå i skole? Jamen, jeg tror, at ungdomsbemyndighed er på en æ... Boatman kommer. Hey, folkens. Hvad er det der? Lad os med... Hallo, nej! Her. Jeg vidste, det er ægte leder. Fuck! Hvis du skulle have én superkraft, hvad skulle det så være? Jeg synes, den der tanke der omkring analsex, det retter det i orden. Så jeg tror, der er det vel lidt analsex.